Fredrik Børsting, første scoring for Brann. Første 16. mai-kamp på stadion. Hvordan var det her? Det var voldsomt. Det var vildt. Det var vildere, end jeg havde regnet med. Og langt, langt federe og sjovere, end jeg havde regnet med. Kæmpe ros og kæmpe respekt til alle fansene, der hjælper os og laver en vanvittig stemning. Det var bare fedt. Målet du scorede, fortæl lidt om det. Ja, jamen hvad er det at sige? jamen der står og venter lidt på Bærst og venter egentlig på et højt indlæg. Og kan jeg så se, den kommer flat og når kun lige at tæmme den, og så når jeg ikke har tænkt så meget, så er det bare spark. Og det lykkes, og det var fedt at score mit første mål på den 16. maj med fuld stadion. Hvad sker i fejringen der? Og så kan jeg gå igennem hovedet. Ja, det ved ingenting. Ingenting. jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror bare, jeg nyder det. Det har selvfølgelig også plaget mig lidt, at jeg ikke har scoret før, og jeg ikke har kunne lave flere assist eller noget. Men hvilken dag jeg gør det på, og det var fedt. Hvordan var det med 16. maj og publikum og hele gerne? Jamen, kan det være sådan, hver eneste gang, vi spiller på hjemmebane, så ville det være rigtig fedt. Nej, man kunne godt mærke, at det var noget specielt for alle. Også for dem, der har prøvet det før i klubben, kunne man godt mærke, at der var ligesom lidt en ekstra tænding. Og det tror jeg også, man kunne se inde på banen, at folk de var tændte, og de var klar til at gå ud og vise fansene, at vi skulle have vores første sejr på hjemmebane. Og give dem lidt tilbage nu også, med alt det, de har gjort for os her i starten. Så det var vildt. Jeg tror, det er det bedste ord at sige. Og i morgen skal vi gå i 17. maj-tog, Norges nationaldag. Hvordan blev det? Jeg glæder mig. Jeg har hørt meget om det. Både da jeg var i Danmark med de nordmænd, vi havde der. Jeg glæder mig til at være nordmand for en dag, og forhåbentlig flere dage fremover. Ekstra fint at vinde 3-0. Nej, det kunne ikke blive bedre. Jeg glæder mig. Tak.